Hej, jeg hedder Ulrik. Jeg var foodfighter her i 2014, og nu er det jo din tur til at blive foodfighter i 2015. Altså så længe du ansøger, og derfor har jeg lige lavet den her lille video, så du kan finde ud af, hvordan det er, man lige skruer sådan en her sammen på faldrebet. For det var lige her på fredag, den 19. må det jo blive. Det er godt passe, den 19. Yes, vi nikker. Og men først og fremmest vil jeg lige fortælle dig om, hvad foodfighter er. Altså foodfighter, det er de her 8 ildsjæle, som kommer rundt i landet og lever økologisk og sådan noget. Helt uden man bemærker det. Og tiden den er bare så pisse fed på det her, så at det gælder bare om at komme sted og få ansøgt og det. Og med alle positive ting der er, jamen, så er der også altid nogle negative ting, og jeg har kun kommet i tanke om én negativ ting med foodfighter, og der er det kun af en uge, fordi at tiden går så skide stærkt, at man vil så gerne så meget mere, når man er afsted, fordi det er en pissefed tur. Og hvad har jeg fået ud af at være foodfighter? Jamen, jeg har fået rigtig meget ud af det. Jeg har vokset utrolig meget personligt inden for mit fag. Jeg er uddannet slagter. Jeg blev uddannet her i januar måned. Og jeg vil da våge at påstå, at min rejse fra hvor jeg var, inden jeg var foodfighter til nu, der har jeg fået utrolig meget med i bagagen. Jamen, jeg har været på Roskilde Festival og lavet mad blandt andet sammen med Madkulturens Food Jam, hvor vi havde Christian Bitz og Dan Jørgensen på besøg, hvor jeg fik lov at lave mad med dem. Jeg har været med til DM i hotdog for at støtte Børnefonden, hvor at jeg er helt sikker på, at havde jeg ikke været med på foodfighter-turen sidste år, jamen så er sådan nogle ting, jeg tænkte, jamen det går pisse fedt, hvis man havde været med på, men man havde ikke lige ansøgt. For det gav sgu lidt hår på brystet at være med. Og samt, jeg har fået nogle værktøjer til, da sidste år i november 2014 var med i Herman Sallings slagterelevpris, som jeg vandt. Yes. Hvor at ved at arbejde sammen med de her andre faggrupper, som kokken og sådan noget med, at man kan jo lige gøre sådan og sådan med den her skide bøf, så den bliver bedre og sådan nogle ting. Og så plus, at jeg har lært at jagte nogle drømme, fordi at hvad bliver det? Det er et års tid siden selv ansøgte om at komme med. Jamen der fortalte jeg om, at jeg godt kunne tænke mig at blive pølsemager og ved Hallegården. Og jamen, lige nu der sidder jeg i Nexø, og jeg er blevet pølsemager ved Hallegården. Og Hallegård, jamen, det er ikke et økologisk slagter pølsemageri vi har, men vi laver nogle økologiske ting på bestilling. Det er konventionelt grise, det vi benytter, men det der er specielt ved os, der er vi ingen nitrit bruger, vi bruger ingen tilsætning eller farvestoffer, så det er faktisk bare kødet, der mangler at blive økologisk, fordi at langt de fleste af vores krydderier er økologiske. Så vi er godt på vej, godt skridt af vejen. Vi har høj dyrevelfærd, og vi kæler for alle detaljer. Alt er hjemmelavet. Vi har en bager til at bage brød, og vi har en dygtig slagter, som også er meget passioneret for øl, så hvis jeg lige kan finde den. Jo, der har vi lige, eller han, sammen med Jørgen og Johnny, startede Hallegård Small Batch Brewery op med en American Pale Ale, Hallegård No. 1, som den hedder. Den smager pisse godt. Desværre er den ikke ude i butikker og sådan noget der hun skulle komme til Bornholm og besøge mig og smage den nede på gården, for det er mega lækker øl. Nå, tilbage til hvad vi egentlig skulle snakke om, det var jo at være foodfighter. Altså, og så sidder der mange nok, man skal lave en ansøgningsvideo af det. Hvordan er det nu, vi gør? Jamen, har du en telefon? Har du et digitalkamera? Jamen, så er det bare at hive den op i lommen, optage dig selv, sige en masse dumme ting, eller fornuftige ting. Jamen, det er jo op til dig jo. Og så send den afsted til Landbrug og Fødevare, eller smid den op på Facebook-siden. Og så er du mere eller mindre afsted. Og man kan jo få sin mester eller nogle af sine kolleger til at anbefale sig, hvorfor skal det være dig, og sådan noget. Og jo, altså, fortæl om dig selv, fortæl om dine hobbyer. Jamen,
jamen der er så meget, man kan gøre, eller man kan gå ud på sin arbejdsplads og tage lidt videoer og fortælle om, hvad gør jeres arbejdsplads unik, og hvor meget økologi har I, hvor meget økologi har I ikke. Selv var jeg glad for økologi, inden jeg ansøgte om det sidste år. Jeg gik meget op i, at det skulle være god madkvalitet, det skulle være, altså det dyrevelfærden skulle være der og det. Men jeg vil da sige, efter jeg har været på den natur, jeg er blevet gladere for økologi. Mit køleskab bugner mere økologi, end det gjorde før. Og så nu er det ikke kun mejeriprodukter som æg, mælk og smør og sådan noget, der er økologisk, men flere og flere grøntsager, mere og mere kød er også økologisk. Men først og fremmest har jeg sådan, at det er tilsætningsstofferne, jeg gerne vil være uden. Men altså, som sagt, inden jeg tog afsted, så fyldte økologi en mindre del i min hverdag, end den gør nu. Og det kan man jo bare håbe, det samme får I ud af turen. Jeg har været nede på gården og filmet de dyr, vi har gået dernede. Vi har lidt galloæg kvæg blandt andet. Sådan nogle helt fantastisk flotte hvide kvæg gående. Så dem har jeg været ude og skyde lidt film af, som jeg vil klippe med her i. Og vi har 2 søer gående, hvor den ene lige har fået små babygrise, så det skulle også lidt film af. Og normalt, ja, så har vi også nogle meget snaksalige lam og foregående, men ja, i dag, der kan de sgu ikke snakke med nogen som helst, så den blev sgu lige snydt for, men der er bare, jamen, altså arbejder man på en gård, jamen, så ud og tage billeder af sin køer og rise og heste og hvad man ellers har, eller jamen, bare alt muligt, som man lige klipper ind i, som giver nogle breaks, sådan, for det kan godt være svært bare at sidde og tale til en telefon, eller et videokamera, eller stå og holde de store enmandstaler, og sådan noget. Det kan godt være pisse svært, så hvis man kan tage sådan nogle små filmklip og komme ind hist og pist, jamen så er det en stor hjælp til dig ved, at du kan break hele tiden, duk, små sekvenser, i stedet for nogle lange taler, og hvis man bare sidder foran en telefon og kører den ud i et, jamen så, hvis man ikke har øvet sig i, hvad man skal sige, og sådan, så får man kluder af det der, og det lægger du måske også mærke til, at jeg har gjort på gang i den her video, fordi at jeg skulle heller ikke være helt skarp på, hvad fanden det skulle være, for eksempel, at om hvad dato fredag var, jamen det var jo den 19. Jamen det skulle man jo lige finde ud af, at det var den 19. Fordi at man vidste det måske godt halvt, men alligevel ikke helt, så det er sådan bare små fif, at klippe forskellige ting ind, jamen, eller have en, der interviewer dig, så at du bliver stillet de her forskellige spørgsmål, så du skal svare på dem, for det synes jeg rent personligt er lettere og så køre den vej, end det er bare at sidde og tale til et kamera. Men altså, gør hvad du føler rigtigt, og sådan noget, og så håber jeg, at det bliver en pisse fed video, du får lavet, og selvfølgelig, at det er dig, der kommer med på den her tur, fordi at den er så pisse fed, at det må man bare ikke gå glip af. Men hvis du synes, det her Foodfighter, det lyder pisse spændende, og du gerne vil vide lidt mere, inden du ansøger, så skal du skynde dig lidt. Men altså, du inde på Facebook, der har vi, Landbrug og Fødevare har en Facebook-side, der hedder Foodfighters, hvor du kan læse lidt mere og se nogle billeder, blandt andet videoen fra sidste år, at man får et videokamera med på turen, hvor at man så filmer de her forskellige ting og interviewer hinanden lidt, og så bliver det så klippet sammen til den her mega fede film til sidst, som skal være inspiration til jer, som vil være næste Foodfighter. Og ellers så inde på Landbrug og Fødevares hjemmeside, jamen der kan du finde link til Foodfighters hjemmeside. Og ellers så er jeg sikker på Marie over ved Landbrug og Fødevare, som er en del af de her Foodfighters hjem. Hun svarer på alle de spørgsmål, at man må have,
Og ja, det er bare om at komme i gang med Ansø, at det bliver den fedeste tur. Det var i hvert fald for mig. Og det er jeg helt sikker på, at alle de 7 andre, selvom de må nøjes, eller ikke nøjes, men man slæver rundt på mig, at de også synes, det var en mega fed tur. Og hvis jeg kunne, jamen, så havde jeg sgu taget med igen i år. Altså, fordi det var så pissefedt. Så skønt at få ansøgt om at komme med. Og jo, altså, det er ikke særlig svært. Og nu har du den her video og til ja, inspiration, eller do whatever. Spring hen over den, eller gør hvad du vil. Men ja, du er så fin. Ja. Men lige her inden at jeg takker helt af, så vil jeg lige sige tillykke til nogle af de tidligere food fighters, blandt Sara. Tillykke med eksamen, med din afslutning på professionsbacheloren ernæring og sundhed. Og så ikke mindst tillykke til Pernille med guldmedaljen til svendeprøve, ernæringsassistent. Og så Charlotte, slagteren fra sidste år, sammen med mig, som også lige har stået svendeprøve med en flot sølvmedalje. Stort tillykke med det alle sammen.